Til at starte med, så har jeg valgt ikke at slå GPS'en til. Den står til off. Det vil sige, at når den engang letter, jamen, så vil den være følsom over for vinden. Og hvis der er vind, jamen, så vil den drive med vinden. Den vil holde højden, og det eneste, der vil hjælpe den til at holde positionen, det er det visuelle system, som sidder under dronen. Hvis den ikke kan bestemme et punkt, jamen, så vil den drive med vinden. Vi låser dronen op ved at trykke på hængelåsen her. Automatisk start og landing, det er den her knap. Vi trykker på den, og så er det take off. Jeg rører ikke nogen controls lige i øjeblikket. Og som vi ser, så er dronen, den flyver lidt frem og tilbage. Den har nogle ultralydssensorer nedunder, som bestemmer højden. Og derudover så har den et objektiv, som, hvor den prøver at finde et eller andet, den kan justere efter. Og det ser ud som om, den har justeret sin position over landingspladen. Nu prøver vi at flyve lidt med den. Lige snart vi kommer lidt op i højden, så kan vi se, at når jeg slipper kontrollen, så flyver dronen baglæns, og det gør den på grund af den vind, vi har. Der har været omkring 3-4 sekunder lige i øjeblikket. Så hvis man ikke har slået GPS'en til, jamen så skal man hele tiden kontrollere dronen og justere på kontrollen. Prøv at se, om vi kan bringe den tæt på og få den til at hænge stille, bare ved hjælp af fjernkontrollen. Således der. Hvis jeg så slår GPS'en til, står der GPS her, så vil vi kunne se, at nu hænger dronen helt stille. Jeg får den lidt tættere på, og jeg kigger op en gang. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Så er der lys under. Det styrer man på den knap her. Så kan man tænde og slukke lyset under dronen. Cirkel med en diameter på cirka 5 meter. Så når jeg klikker på knappen her, så går vi lidt tættere på dronen. Og så ser vi, hvorledes den håndterer den her opgave. Knappen vi har, det er den her, som er der. Det er den, jeg trykker på, når vi kommer lidt tættere på. Så justerer lige kameraet på dronen ind, så vi er i centrum, og klikker på knappen her. Siger ja tak, det vil vi gerne. Vi kan justere dronen opad og nedad i højden. Vi går lige lidt ned her. Vi skal måske lige have justeret kameraen ind så op. Og vi kan også gå opad i højden, mens den bliver ved med sin flyvning rundt. Flyvningen bliver først afbrudt, når vi igen klikker på knappen. Så vil dronen holde stille der, hvor vi afbrød flyvningen. Okay, dronen hænger nu ude i den retning herude. Vi kan se den på skærmen her. Det vi vil teste nu, det er waypoints.
Vi går ind i kortet. Der kan vi se dronen markeret, den blå plet, det er os. Vi klikker her på track, og så starter vi ellers der, hvor dronen er. Og så laver vi lige et track. Således siger submit. Så uploader den til dronen, de her waypoints, som den tegnede. Og så klikker vi på yes. Og så vil dronen ellers gå i gang med at flyve de her waypoints. Mens dronen flyver de her waypoints, så kan vi justere højden. Det bliver vi nødt til at gøre her, for den forsvandt om bag træet. Og vi skal lige stadig kunne se den. Den er nu nået til waypoint 4. Sidste waypoint, det har jeg lagt lige her, waypoint 7, tæt på os. Og når jeg klikker på delete, så forsvinder waypointen igen. Godt, vi har nu igen sendt dronen derud, og vi nu prøver en anden måde at lave waypoints på. Den hedder point. Det vil sige, at vi simpelthen prikker på skærmen og sætter vores points. Således der, og så siger vi submit. Ja tak, jeg vil gerne have, at du følger waypointsene. Det er anden waypoint. Lad os få lige bringe den lidt ned. Lad os nu flyve til tredje waypoint, som er her. Og fjerde waypoint, som skulle være over os, men det vælger den så er der i stedet for. Godt, vi tester nu automatisk startet landing. Vi starter med at starte dronen. Så klikker vi på knappen til automatisk start landing. Et enkelt tryk. Landingshøjde, hånden ind under den, klik på automatisk landing, dronen lander. Dronen den har to hastighedsindstillinger. Den er lige nu i hastighedsindstilling 1, som skal være den langsommeste, så den tester vi lige. Det er max fremad på hastighedsindstilling 1. Bringer vi dronen tilbage. Og så skifter vi til hastighedsindstilling 2. Vi holder knappen ind og hører to beep. Så er den i hastighedsindstilling 2. Der er så en lille smule mere fart på, kan vi se. Nu
Men nu forsøger man med follow me-funktionen. Follow me-funktionen, den følger telefonens GPS-signal, som bliver sendt til dronen, og dronen indordner sig så efter det signal fra telefonen. Vi starter ved at trykke her, og sige ja tak, det skal vi gerne. Og så går vi en tur, og så ser vi, om dronen følger med. Nu har vi sat dronen op igen, og dengang så vil jeg forsøge at få den til at følge mig, mens jeg cykler. Prøv at se, om vi kan placere telefonen i lommen, uden at miste signalet. Så lad os se, hvordan det går. Til at starte med, der følger dronen godt med. Dog kommer der lidt større afstand mellem os hele tiden, så jeg stopper op og venter på dronen. Og da jeg så sætter i gang igen ned ad bakken med lidt mere fart, jamen så mister dronen forbindelsen og kan den ikke følge med. Det er først, når jeg vender tilbage igen op ad bakken, at dronen igen og genoptager forbindelsen og følger med. Vi har nu fløjet et stykke tid. Og den biblyd, vi kan høre, det er en indikation af, at batteriet er ved at blive tørt. Vi kan vælge at bringe den tilbage, eller vi kan flyve videre. Hvis vi flyver videre, så vil den, når den er ved at være helt tom, automatisk lande der, hvor den er. Lad os prøve at flyve videre, indtil det er, at den lander af sig selv. Så er vi nået dertil, hvor dronen er helt tør for batteri. Den begynder at bip de her lange bip, og så lander den automatisk. Så bliver jeg færdig med at teste dronen for JJRC, drone X11. Og jeg vil sige, at i den prisklasse, jamen, så klarer den meget godt. Jeg kunne godt tænke mig, at der havde været lidt mere hastighed på, når den stiger, og når, når vi skal have den ned igen. Især ved fremadflyvning, så er den nedadgående hastighed, den er ikke imponerende. Follow me-funktionen fungerer rigtig godt ved gang og løb, og hastighed ved at tro skal være under 20 km/t. Vi testede den med cyklen, og lige så snart jeg kom fart på ned ad bakken, jamen, så fulgte dronen ikke med. Waypoints, det klarer den også rigtig godt. Det er både muligt at tegne en rute og sætte forskellige waypoints og uploade den til dronen, som dronen så styrer efter. Man kan styre højden på dronen, så længe den følger waypoints, og man kan styre højden på dronen under follow me-funktionen. Som jeg lagde mærke til, så havde jeg ikke fjernkontrollen med, da jeg brugte follow me-funktionen. Den har jeg overladt til en anden dronepilot. Jeg havde derimod telefonen med,
som var connected med wifi op til dronen, og det var det, der gjorde, at dronen kunne følge mig og min telefon. Husk at fortælle mig, hvad du synes om dronen i kommentaren nedenunder. Husk at like og subscribe på min kanal, og så håber jeg, at du følger med, når næste video kommer ud.